backpack level lidt herovre, hvis du har brug for det. Ja, det er det herinde. Herovre er det en skid. Det er en håndpistol herovre. Ja. Det er det eneste. Jeg har ikke kunnet nok åbne endnu. Sådan er det. Jeg synes godt nok, at looten er blevet elendig efter patchen. Hvis man bare spiller lidt forsigtigt, så bliver man sat ned og straffet med dårlig loot. En hjelm. Er det ikke den samme oplevelse, du har? Eller hvad siger du, far? Jeg har ikke backpacken over det her. Nej, jeg skal nok tage det. Det er en level 1. Var det ikke en level 8 backpack der, hvor jeg var? Var det ikke det, jeg sagde? Jo. Så lad os lige se, om vi kommer herover. Ja, jeg skal lige ud igen. Skal jeg gå ned og hente en bil til os, imens du går over huset og tager en backpack? Det gør jeg. Det er det store hus, mener jeg, backpacken er i, far. Ja, jeg kan ikke engang finde hus, det er når det er for længe. Brug den, kortet. Og det er den. Ja, man har til. Ej, så kommer en red zone. Nu dør jeg sikkert på marken, red zone. Nej. Nå. Den store gule hus, den var i, siger du. Ja, det mener jeg. Ønsk mig held og lykke, far. Jeg er oppe på marken. Jeg er i red zone. Ja, men du er inde i huset, så du kan ikke dø. Jeg er ude på marken, så jeg kan dø. Det er lidt lort. Man er beskyttet inde i husene, nemlig i red zone. Okay. Det er man ikke, når man er ude foran. Man skal bare ikke stå tæt på vinduer, by the way. Så. Hey! Jeg er nede i Gatka, far. Jeg lader bilen stå. Jeg er nede i Gatka. Den anden by hernede. Jeg lader bilen stå indtil det her storm her, det er overstået. Så ikke er det bum. En bil der nede, hvor du er? Ja, der er en bil lige her, hvor jeg er. Hvad mindre, at det der, det ødelægger det. Det er også loot hernede, en lille bitte smule. Bare, ja. Stadigvæk kun håndpistoler. Så er du på vej ned til mig? Ja, jeg er på vej. Sats vi på. Det er det jo. Der er en backpack level 2 herinde, en ekstra en, hvis der Det er jo langt derinde, ikke? Ja, det er det der. Det tager ikke mere end et par minutter lige godt. Jeg gad bare godt at have noget andet også, og rent faktisk kunne forsvare mig selv i stedet for det pizza. Jeg har kun en lille Uzi. Jeg har ikke engang. Jeg har først lige fundet en Uzi. Hvad har du været i på navn bygningen? Jeg har været i den der. Der er der, og så den jeg er i lige nu. Og det er den store bygning, den level 2 NX level 2 backpack, hvis du vil have det. Er den gule? Det ved jeg, ja, det er, ja, det er den vist nok. Den er stor. Ja, det er den der store der, ja. Har du en lavet en lille hytte? Ja. Lille hytte er bestemt derovre. Eller ved jeg ikke, det er... Altså alle de døre der er åbne, det der jeg har været inde. Jeg har ikke lukket den den her gang. Den brænder på en. Ja. Og bare usiger. Stadigvæk god til røven. Ja. Herovre er det en hjelm. Det er hjelm, det var ja. Hjelm har jeg. Jeg har en Uzi, og jeg har en autoshotting. Du har to Uzi'er inde med dem, kiste ikke. Vil du ikke have en Umbi? Jeg har en Uzi. Ja, en Uzi, men det er da ikke det samme som en Umbi 9. En Umbi 9 er meget bedre end en Uzi. Hvor så du skulle ligge en? Du skulle ligge en level 2 backpack eller andet sted. Det var en level 1. Backpack. Jeg skulle ikke have en level 2 eller andet sted også. Ikke en, ja. Bare søg i huset, jeg ikke har været i, så. Nå, her er det den anden. Ja, det er en level 1.
have en shot i herovre. Det er kun 2 level 1 her. Nå. Jeg er rimelig sikker på, at jeg så en level 2 et eller andet sted. Er det ikke en i den? Den kan ikke finde noget bag. Hvor er du nu henne? Oppe i den her hus her hernede. Ja. Jeg er i gang med at tage af, hvad har du kigget i de andre, eller hvad? Alle de døre, der er åbne døre. Alle de huse, der er åbne døre, der har kigget. Så ja. Der, alle de gule derovre har jeg ikke kigget i. De gule der til der. Ja, men den har jeg været den i. Ja, så må du tage resten. Næste af, eller så går jeg ind og kigger det. Ja, det er de gule, jeg mangler endnu. Ja, det var en bra præn. Nå, her har jeg været inde. Det er de to huse, jeg går i. Ah, en lille to, ja. Ikke dårlig. Altså, der var en, en 16, en 16 af hende, og det er en brædepan hende, og det er 10 milliarder politivest level 1 hende. Jeg har ingen i veste. Nå, men så skal du nok herover. Her er der 10 milliarder af dem. Jeg er lige ved at kigge af det her inde, og den er den skier først, fordi jeg er rent ikke den her, men det er ikke spærre, hvad den er. En red dot. Ja, ja, men jeg har fundet selv en veste inden, det vil jeg gerne. Det er jo godt. Så er det done med det her også. Hvor mange du så nu? Det der hus, du er inde i, og så er det der, eller? Ja, det var. Herovre er det sgu en level. Her er den ekstra en 16 par. En 4x sku. Høj. Må jeg få den, eller tager du den? Har du et våben? Ja, jeg har samlet op, jo. Jeg har min Uzi. Jamen, så kom herud, så er den M16 herude fra. Ja, ja, ja. Jeg mangler stadigvæk den sidste rum her. Nå. Rulle. Sovværs, der var det ingenting. Det er ikke mig, der haster, det er zonen. Zonen, det er ingen safe zone. Ja, ja. Hvor er du henne? Ja, herude. Jeg står lige bagved dig, far. Kig på kortet. Er du oppe i hus derude, eller hvad? Ja, lige her. Far, kig på kortet. Det er lige her. Hvor var den, jeg skulle hen? Her. Her, jeg står lige her. Er det en våben derinde? Ja. Og skud også. Og så kan du jo få den her, hvis du har brug for det. Ja, det er det samme, du har en lille scope. Har du brug for meds? Bag ved dig, herovre. Der. Photographic. Hvad er det? Det er en scope. Ja, skulle du ikke have den? Den anden kigger der, eller hvad? Jo, det vil jeg gerne. Så får du lige en red dot. Så vil du selv bestemme, om du vil have red dot, eller om du vil have photographic sight. Jamen, jeg har kun hjemme, det har jeg nu. Og så tager jeg den tilbage. Og hvor skal vi hen nu så? Vi skal ned. Ikke det, det ligner. Jeg har deep ended. Eller deep ended. Nå, så kommer jeg, så har noget til det her. Jeg kan ikke lide, at vi står midt ude i ingenting, men altså. Det gør vi. Ej, jeg kommer til at tage 2 nu. Jeg husker ikke meningen. Så jeg har energy drink og 10 bandits. Okay, så får du lige en ekstra energy drink, så har jeg begge to energy drinks. Sådan. Så er det vist også fint. Så går vi videre til det næste. Har vi kigget det hele af nu så? Ja, vi skal ned til det røde hus hernede nu. Skal vi ned der? Skal vi ned og have den der drop der, eller er det på risky business? Nej, jeg skal ikke have drops. Jeg synes, du hoster lidt fra. Længe frem med jer. Slap. Jeg tager den til højre. Yes. Jeg skal lige have lavet noget kaffe bagefter. Øj, den her en er det fandme 2 backpacker. Den her gang er den sgu god nok. Læg ind i soveværelset derinde. Ej, jeg fik spændt. Det er så også det eneste lag hende af værdi. Masser af bandits. Jeg kan ikke lide, at jeg ikke kan se nogen af de andre endnu. Det er en tactical stock herinde. Har du brug for det? Hvad er det? Det er det, man kan sætte på M4 og en Victor og sådan noget. Det er sådan det, man kan sigte bedre. Eller holde rekylen bedre.
har vi her backpack store level 1. Den level 2 i, jeg mener. Hvad? Jeg siger, den level 2 backpack i, i det første hus, jeg gik ind i. Okay. Så interesseret det. Lige herinde i styr. Ja, det er herinde. Ja, den lille. Herinde. Så herovre. Nej. Herinde. Der. Jeg har, tror, jeg har noget til en umpid at løbe rundt med. Sko. Hvad skal man den? Har du ikke en umpi? Har du kun et våben? Jeg har den lille og den der, jeg har råd nogle lige. Nå, okay, jeg troede du havde en ump, du er derfor. Nej, jeg har en mini-Uzi. Nå, okay. Mikro-Uzi, ja. Ja. Okay. Jamen, lad os bare komme afsted. Så det næste vi tager, det må jo så være... det der nede. Må vi se, om vi overlever det. Husk at holde øje med højre og venstre. Jeg kigger ud til højre. Var det ikke her, den fløj ind i den der... kasse? Jo, den var her en dag. Det går vi ikke efter, gør vi det. Med mindre der lige vil ligge på os vej. Det er en hus i ævelsen, jeg siger jo. Ja, men det var dem, vi er på vej hen til. Nå, nej, der er ikke derovre fra. Ikke derovre. Jeg tror, det er for mange. Jeg tror, det er for stor risiko til, at vi møder nogen derovre. I forhold til herovre. Og så jeg kunne høre noget sny i fjernet. Hvor er jeg overvejet mod dig, eller det ved jeg ikke, om du er med. Det tror jeg, for jeg hørte ikke noget, så jeg tror, det er overvejet mod din retning. Den vej over mod venstre. Giver vi mod den røde hus, det der? Ja. Det ser nemlig lukket ud. Det ser safe ud for. Mm. Så nu må vi bare... oh. Jeg tager den til venstre. Okay. Du tager to etages. Det er fint. Fandt de nogle pæller? Red scope, don't scope, eller hvad er det? Red scope. Red side scope. Red, nej, ja. Red dot scope. Red dot scope. En shot. Back, eller bandage igen. Og jeg skulle lige til at sige, sidder jeg fast i det her hegn her nu. Lige til på tosser. Jeg har alt for meget lort, men jeg ikke bruge til noget. Jeg vil slet ingenting ind i her. Og prøv at lave det. Masse pistol. Hvad er det? Hey. Smoke. Gas. Gas. Gas er gas. Shotgun. Jeg har ikke brug for det her shotgun, please. Der. Giv mig nogle ordene. Giv mig nogle skubi. Du er ikke det. Hvad siger du? Først, ja. Nå, en first aid. Mm. Det var det ikke. Så er jeg fandme, at jeg er det. Det var det, det var det. Det er klart. Det er intet godt her. Kender du det, man render rundt her og kan ikke lige nu gang? Ej, jeg vil sige, jeg spillede det, jeg spillede så mange gange efterhånden, så det kender jeg heldigvis ikke længere, men jo, det var... Hvor er du henne? Ja, nede i... Ninja. Altså, Nico og dem, de kalder mig støvsugeren. Du har du ved inde i den lille, eller hvorop? Ja. Jeg ved inde i alle dem derovre. Jeg mangler alt derovre på... fra din højre side, jeg mangler i byen. Hvis du mangler et sted, jeg ikke har været nu. Stor røg, eller? Stor røg? Ja, der er der. Hvad fanden er du på navn? Jamen... altså, mit nickname, det er en grund til at kalde støvsugeren. Jeg har ikke været nede i den her, jeg har ikke været helt over i den der store lade der, har jeg ikke været endnu. Helt over til højre. Hvad
Man skal være hurtig, hvis man skal nå at få noget her. Hvad har vi her for? Smoke plant, kan jeg bruge græsgranater og hjælp. Gasgranater og sådan noget, det synes jeg altid er dejligt at have. Heller have dem, end ikke at have dem. Jeg har jo fandme så meget lort i forvejen. Ja, men så skal du, altså hvis du ikke vil have dem, så... De er bare at have. Jeg kan godt lide at have gasgranater. Det er jo fandme lidt meget inde i den her hus der. Det lille? Ja, den er inde i. Det kan jeg da ikke sige. Di-di-di-di. De to der er jo her vidt der nævige, nu har vi det. Hvorfor en? De to op, som står for sig selv? Ja. Jo, det var det første vi kom ind til før. Var det det? Ja, det var der vi kom fra. Ja, painkiller. Nice. Hvor skal vi så hen? Jamen jeg mangler lige sidste hus lige nu, så... Så skal jeg nok lige finde en plads til os. Det var noget mere goodies heroppe der. Vi skal snakke indenfor igen, kan jeg se. Vi har en 3. Ja, og vi er virkelig langt ude. Er vi det? Ja. Ah, okay, så langt er det heller ikke. Jo, det er. Nej, nej. Det har vi helt styr på, det derfra. Vi skal den her være over. Vi skal... ja. Her har vi jo været inde. Ja, ja, vi har været. Vi skal bare løbe. Vi har ikke tid til at stå, for det gør ondt nu, ja, dem der. Ja, det kommer godt nok. Du trykker bare, bare X gennem dit våben, så kan du lige løbe 5% hurtigere eller sådan noget. Det er jo også... Altså... 5% skal man ikke undervurdere. Løb, far. Du skal ikke stå stille. Løb, for sart. Ej, det blev jeg lige hentet. Jamen, du kan godt løbe, mens du tager våben. Man trykker X, eller hvad? Jo. Men du kan også godt trykke op ved imens, kan du ikke? Nej, man kan ikke trykke X samtidig. Kunne du ikke? Nej. Nå. Skal jeg så mærke her? Jo, det kan du godt. Ingen problem. Det kunne jeg ikke, da. Nej. Tror mere, det er manden, der galt med. Oj. Ej, vi hopper ikke ned til sumpområdet hernede nu. Jeg skal bare ikke lande i det sump der. Jeg skal ikke sidde fast nu. Kom så. Jeg render lige igennem det hele. Ja, men det kan man også godt. Man går bare lidt langsomt, hvis det er for dyb. Men til gengæld motorkøretøjer, de sidder fandme fast, når man rammer ned i det her. Mig og Nico, vi kørte op med en scooter, eller med en knallert motorcykel, ja. Og på bakken af, så landede vi lige direkte ned med... Vi kørte for det blå, så sad vi fast med dækken i sumpen, så kunne vi ikke køre længere. Så sad den bare fast. På 140 km i timen til 100% stillestående. Hold da liv, jeg mistede mig. Ja, jeg mistede også meget liv af det her. Jeg hopper lige direkte ind, og så tager jeg sgu fandme en first aid, og så... Ja... Ja, det er tos. Hvorfor spørger... Jo! Bare. Mm. Ja. Læg den ned. Tryk set. Så heal op, og så lad os få den der. Jamen, jeg vil have... Hvad vil du? Vi skal lige have fuld liv, inden vi begynder at løbe videre der. Det er stadigvæk 24 liv i sådan et lille område her. Det er bare... Skal vi gå over til det hus, der er derovre? Tør vi det? Eller skal vi gå op i... Jeg har lavet en lille for at se det, ja. Jamen, så kom. Jeg skulle bare lige have noget liv, inden vi fortsatte. Det var sådan set bare derfor. Vi lige skulle stoppe. Vil du virkelig ned i den der lille lorteskur, der? Bare for at se. Der er ikke noget derinde. Vi skal jo en af dem, der er elever, fordi vi skal forbi. Men jeg vil ikke over med det der... Jeg vil hellere op i skoven, end jeg vil over i det der... Jamen, det gør vi, ja. Okay, godt. Jeg vil kigge det engang. Der er nogen, der er bedre her. Der er en umpær fra. To sekunder, jeg skifter lige våben. Jeg kan jo ikke nogen skyer i eller andet. Ja, nu skal du ikke dø. Don't die on me now. Jamen, det er ikke med de skyer, er det? Ah, okay. Sådan, nu har jeg lidt til løg, eller til short range også. Jeg kommer med dig nu. Øj, det blå der på vej fra. Ja, det ved jeg godt. Ja, hun vej sin er sådan, det dels der. Ja, hun vej sin med den der tårn, den store tårn, det går. Hey, den er landet lige deroppe, så vi skal nok satse på, at der er nogen deroppe ved det røde fra. Du skal ikke være derovre, du bliver skudt. Vil du ikke heller med over til bygningerne herover? Jeg tror, det er mere sikkert. Lige... På en blå container.
Ja, bag ved den blå container dog. Hvis vi når derover, så er vi i safe zone. Ja, det var det, den. Oh, der er nogen oppe på bjerget derop. Jeg ser den løb. Okay, så bliver vi bare stående her. Lige indtil vi har trækket vejret igen. Dæk lige op ad sider. Har du styr på den der retning der? Så tager jeg den her. Hvor skal vi hen nu? Oh my god. Okay, vi skal bare den her vej. Ej, bare du står i vej. Den her vej er så bare rundt. Hvorfor det? Fordi det er den korteste vej mod centrum. Ja, jo, de er deroppe, men den korteste vej mod sikkerhed. De er lige deroppe fra, vi kan pille dem. Ja, jeg ved ikke, når det er. Jeg ramte ikke en skid. Nå, der. Hvordan ramte jeg ikke ham? Ui! Jeg fik han sgu ramme med dig. Oh shit! Det er en anden en også, der fandme. Det var lige en, der fik ramme på mig. Skal vi videre? Ja, vi skal i hvert fald ikke stå heroppe, så dør vi. Ja, okay. Jeg løber. Og de har allerede flyttet dem. Ja, jeg løber. Jeg skyder efter mig nu, jeg ser ham. Han er oppe bakke ved træet, det er oppe. Og der er flere kanter. Ja, ja. Og der er jo døde, ja. Ja. Jeg kunne ikke lige redde dig. Ja, først, ja. Nej, det har jeg ikke. Den brugte jeg. Åh, oh, jeg døde også lige der. De havde begge to kar. Det kan jeg altså ikke. Ja, fordi at det er den... Det var jo det. Ja, det kan da godt være, men se safe zone. Kig på din minimap dernede, hvis du kan det. Og så se safe zone. Jo jo, men det ved jeg godt. Ja, og hvis vi har løbet derover, så har de skudt os op på bakken og nedad. Så ville jeg hellere mod dem, hvor vi havde en chance for at rent faktisk skyde igen. Nej, så de snipede os, og der var der også nogen. Nå. Dem vidste jeg bare ikke, hvor var han. Ja. Jeg så nok den igen. Det er meget jysk. Jeg synes ikke, du har med den der mærkelige... Sønderjylland er min barbra. Hvad? Undskyld, hvad siger du? Hvad siger du? Det er chatten. Det siger, kæft, det er jysk, og jeg er den, der siger, så jeg elsker det. Ja. Jamen, det er det. Jeg skriver jo også, at det kunne være, at jysk...